Der sad jeg som altid. Jeg fatter ikke, hvad det var, der trak i mig. Jeg havde et godt liv med familie, venner og masser af penge, men så smed jeg det hele væk. Hver gang jeg vandt et spil, tabte jeg 10. Hallo? Skal du med ned og have en pizza? Ej Ole, jeg har sgu ikke rigtig tid. Jeg har arbejde. Jeg skal gøre en masse arbejde, og så har jeg også svært at få noget migræne. Nå, okay. Så må det vel blive en anden gang. Vi ses, ikke? Ja, det må du vel. Vi ses. Hej. Hej. Ja, kommer du lige ud i køkkenet? Ja. Jeg skal lige vinde, ikke? Ja, jeg var nede i Brugsen i dag, og jeg ville betale med dankort, men maskinen gad ikke godtage det. Er det noget, du kender til? Konen har forladt mig. Jeg har et problem, som jeg ikke ved, hvordan jeg skal løse.